Normalt, når man tænker på biogas, så tænker man på gas lavet af gylle. Men her på biogasanlægget i Køng hos Nature Energy, der bruger man affaldsprodukterne fra sukkerroefabrikkerne. Det er sukkerroeaffald, som kan bruges til at skabe biogas til vores almindelige gasnet. I dag der er 30% af gassen i vores gasnet, den er fra biogas, men ambitionen er, at i 2030 der skal 100% komme fra biogassen. Biogasanlægget i Køng ved Næstved er det nyeste hos Nature Energy. Her modtager man halm og gylle, som på de fleste anlæg, men altså med særlig fokus på roeaffaldet fra sukkerfabrikkerne på Lolland og Falster. Anlægget kan hvert år afgasse 300.000 tons biologisk affald og omsætte det til 20 millioner kubikmeter biogas. Vi holder lige døren, der er tryk herinde. Ja. Og det er her, gyllen kommer ind. Så det vil sige, at han kommer med et læs gylle ud fra landmanden og læser af, og så tager han et læs afgas af gylle, som man så kan køre ud med. Okay. Vi kan tømme sådan en her på 7 minutter. Først og fremmest så ser vi det som en håndtering af organisk affald. Vi tager organisk affald ind, både fra landbrugen, industrien og husholdninger, og så afgasser vi det, og så leverer vi et grønt gødningsprodukt tilbage til landbruget. Det er sådan set hjertet i biogas. Afgasningen det skaber så i sidste ende biometan, som er en erstatning af naturgas. Det er her, vi smider biomasserne op. Ja. Der kan være 100 ton til hver. Så sidder der en mixer her og en pump, og det fungerer egentlig på samme måde som en kødhakker. Ja. Så du har en skive med huller i, og så knive, der kører rundt sådan her. Ja. For at findele det, så vi kan pumpe det. Som en grød? Ja, det bliver sådan en grød. Og hvad sker der så inde i tanken? Jamen, der ligger det jo udrødner. Ja. Der kommer vores små bakterier og laver det om til CO2 og metan. Vi vil rigtig gerne have en helt stabil proces inde i de reaktorer med 9.500 kubikmeter gylle. Processen er egentlig simplificeret en forrødning, og i den forrødning der sker en afgasning. Metangas og CO2, der bare slipper ud i det fri. Det er den proces, vi fremskynder og fanger gassen fra. Det er nok den samme, som ville have været udskilt, hvis de her bare havde ligget på marken. Nu fanger vi det og skiller det ad og sender metanen på gasnettet. Vi kan sagtens skifte biomasser i vores anlæg, men det skal være en kontrolleret proces for at sikre, at vi kan styre det biologiske udsving. Hvad er det, han kommer med? Det er pulp. Det er restproduktet, efter man har lavet sukker fra sukkerroerne. Ja. Så der koger man sukkeren ud, og så er det restproduktet, det er det, vi modtager. Så lastbilen her, den kommer ned fra sukkerfabrikkerne? Ja, det gør den. Vi kan jo lige gå over og tage en håndfuld. Men det her? Du mærker, det er stadigvæk varmt. Det dufter af, ja, af roer, faktisk. Ja. Så det kommer nærmest lige fra processen? Det kommer direkte dernede fra. Ja. Hvor mange kommer der af dem? 25-30 lastbiler. Om dagen. Er det rigtigt? Ja. Hold da op. Det er jo en begrænset sæson. Ja. Så bliver det blandet med halm, og så ligger det en geléer, til vi ligesom skal bruge det. Det, der for os handler om, det handler om at udnytte organisk affald. Punktum. Det vil sige, her var der en mulighed, ikke kun for os, men lige så meget for afsenderen, til at få udnyttet det bedst muligt. Men hvorfor skal det blandes op med halmen her? Det er af to grunde. Der er rigtig meget gas i halm, men hvis du bare fylder det i direkte, så fordi det er ligesom en rørstruktur, så bliver det ikke rigtig opløst. Og så syren fra pulpen her, det gør, at det nedbryder halmen. Ja. Så når vi putter den ind i anlægget, så får vi en meget større andel af gas ud af det, end hvis vi bare stod og proppede det ind i. Okay. Hvor kommer halmen så fra? Den kommer alle mulige forskellige steder fra, men højst sandsynligt i Lolland Falster. Altså, skal I bruge en vis del af det, procentdel af det, eller kan I putte hvad som helst i, eller hvad? Ja, vi kan næsten putte hvad som helst i. Men selvfølgelig, vi har jo et blandingsforhold i forhold til pulpen. Det er et produkt, der er godt biogaspotentiale i, der er gode næringsværdier i, så vi ser det som win-win.
Både at der er nogen, der kommer af med et produkt, som ellers ville have kostet energi at processere videre. Og samtidig så får vi et grønt gas, vi kan sende på nettet, og vi får også et godt gødningsprodukt til landbruget. Og det han putter i nu, altså hvornår er det fra? Det er ikke det, der lige er kommet ind, så? Nu kan jeg ikke se, hvad han putter i. Nej. Men det kan godt være fra lige nu. Okay. Så vi kan tage den her pulp herovre, som er helt frisk, og putte i med det samme. Ja. Og hvor længe kan det ellers ligge her? Det kan godt ligge et år. Okay. I kan godt bare opbevare det, så bruge det, når det, I har plads til det. Ja, det vi har ligge herovre, det er fra sidste år. Det bliver jo sådan, det ligger jo insulere. Ja. Så det vil jo sige, at det bliver jo ligesom opløst, men det rådner ikke. Okay. Så det bliver sådan noget smatværk. Ja. Men det her, det er ren energi. Det kan blive til gas, det her. Ja. Så har vi lige her til vinteren. Det er i hvert fald planen. Jeg har også gasfyr. Ja, det er det. Det kommer ikke jævnt ud over året. Og der har vi en kapabilitet til at tage imod det her og opbevare det, og så føre det gradvist ind i vores proces, det vil sige udnytte det hen over året. Så på den her måde tilbyder vi noget til processen, som ikke ellers har været i spil. Men der må vel være forskel på, hvad for noget materiale I får ind, altså hvor godt det virker inde i tanken og hvad der skal til? Ja, selvfølgelig. Ja. Det er derfor, vi har sådan en lille madplan, hvor vi blander de forskellige ting sammen med vores mikrobiologer. Ja. Så I laver jeres en mix af de forskellige ting. Så har vi også noget mask herover, vi får fra bryggerierne. Det er deres affaldsprodukt. Okay. Så noget som græs og halm, det er langsomvirkende. Det vil sige, at det giver en meget stabil proces, hvor sådan noget som mask og pulpen for den sags skyld, der er sådan lidt mere knald i. Okay. Men det er sådan lidt mere ustabil. Ja. Så der vil I gerne lave et mix efter en opskrift. Vi vil gerne lave et mix. Vores konkrete plan er, at vi forventer at bygge endnu et biogasanlæg på Lolland, som ligger tæt på Nordsur fabrikker, hvor vi, hvis alt går vel, vil aftage nogle flere af deres biomasser. Potentialet er enormt, hvis vi kigger på biomasser tilgængelige. Så vores analyse viser, at der er plads til omkring 2.000 biogasanlæg af vores kapacitet i Europa. Og det samme i Nordamerika. Vi ser mit tredje barn, det er opgraderingsanlægget. Ja, det er et lukket anlæg, eller hvad? Nej, vi kan godt se lidt, men vi skal sådan være lidt mere ops, for det hernede, det er farligt. Okay. Jamen det her, du har 3.000 kubikmeter gas, der kører igennem i timen. Hold da op. Ja. Og det er ikke sådan, at du er ved at dø hernede. Det er ikke sådan. Det er bare, her skal man være lidt mere ops. Ja. Altså, det kan, det er, at det kan tage CO2'en ud af gassen. Og når gassen er helt ren, så kommer den via den gasledning herover over til Evidas container. Ja, det her, det rør, hvor den gassen går ryger ud på nettet. Det danske gasnet, ja. Ja. Okay. Potentialet er 100% gas, grøn gas i de danske rør. Det er der en officiel ambition om at have i 2030, at det er 100% biogas i det danske gasnet. Vi mener godt, det kan gøres hurtigere.